apparence, les choses sont très faciles pour vous. Vous êtes jeune, vous êtes jolie. Godmorgen folkens, og velkommen til den første dag som dailyvlogger. Det er jer, der kan se min sidste video og tænker, hvad fanden foregår der for det? Det der simpelthen sker, det er, fra i dag så kommer jeg til at lave videoer hver eneste dag. Jeg kommer til at producere en video hver eneste dag. Og det er en udfordring, jeg har givet mig selv, og jeg ser rigtig, rigtig meget frem til. Jeg har gået og glædet mig rigtig, rigtig meget her de sidste mange dage. Så nu vil jeg bare få det startet, og så se, hvor lang tid jeg kan holde det. Kan jeg overhovedet klare det i en uge? Kan jeg klare det i en måned? Kan jeg klare det i et år? Det ved jeg ikke. Det er det, der er så spændende ved det. Lige nu så glæder jeg mig bare til at få optaget noget og redigere noget hver eneste dag. Det glæder mig fucking meget til. Klokken er 8 lige nu, og min mor, hun er faktisk på ferie. Jeg ved, kan ikke engang huske, hvor fanden det var, hun skulle hen. Men hun er på ferie, det vil sige, at jeg har fået chancen til at gå morgentur og give hundene mad om morgenen. Det er derfor, det er så tidligt. Jeg går lige og sover en time ekstra. Jeg tror, jeg har fået 6 timer eller sådan noget, men det er fint nok. Jeg håber, jeg bliver frisk, når jeg går den morgentur. Hvad skal jeg lave i dag, Fute? Jeg skal se Brøndby. AC Horsens, de spiller her klokken 4, og så skal jeg lave lasagne her, sådan efter kampen. Så det glæder jeg mig også rigtig, rigtig meget til, fordi 100 år siden jeg har fået lasagne, og det smager bare så lækkert. Ellers så ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal lave. Solen skinner, det er lækkert vejr, det er okay varmt. Ja, nu må vi se, om jeg kan klare det her, nu må vi se, hvor lang tid jeg kan holde den, og ja, jeg glæder mig bare til at komme i gang med det her projekt her. Så nu siger vi det for første gang. Lad os komme i gang med dagen. Det bliver nok ikke alle vlogs, der kommer til at blive lige så spændende. Der er nok nogle dage, hvor det bare bliver lort. Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at gøre de her vlogs spændende hver eneste dag, men der bliver nok nogle dage, hvor det bliver lidt kedeligt at se på. Men det må vi tage med som en oplevelse. Og jeg ved ikke, hvordan det kommer til at blive. Jeg skal starte her på skole her på onsdag. Den 3. tror jeg det er. Jeg vil prøve at filme så meget der som overhovedet muligt, som jeg kan, så det bliver sådan spændende indhold hele tiden. Og så jeg vil prøve at filme så meget på sådan skolen og hvad vi laver, som jeg kan. Der er også en anden en, som jeg arbejder rigtig meget sammen med, som også begynder at starte på YouTube, så det er også en fordel. Og ham laver rigtig, rigtig mange ting med, så det er også lækkert. Men det er fandme lækkert bare at gå en dejlig tur, når solen er skidt, og så bare høre noget lækkert musik. Det er fandme, det er læks. Jeg har lige rundet 7.000 subscribers. Det er fuldstændig vanvittigt, så mange der er kommet til her. Det går simpelthen bare så stærkt, og visningerne de stiger også bare, så det er super lækkert. Så tak til alle, der har subscribet til mig. I er sgu dejlige. Den næste sub special, der kommer, den kommer nok først ved 10k, når jeg rammer det på et eller andet tidspunkt. Det var det, der var mit mål, da jeg startede for 3 år siden, så det glæder jeg mig fandme til, hvis det nu sker. Hvis vi går efter det. Jeg har ikke engang fået noget morgenmad nu, så jeg er rimelig sulten, og jeg vil gerne have noget morgenmad. Den ting, jeg gerne lige vil sige til jer, det er, at jeg har købt nogle ting på Amazon. Fordi yes, nu har jeg lyst til at sige det, jeg elsker at dele sådan noget med jer. Det er sådan et cameras gears til jer, der elsker det. Fordi der er mange, der godt kan lide det. Jeg synes også, det selv er mega spændende. Og den første ting, jeg har købt, det er... Jeg har købt et videohead, et fluidhead, det vil sige, det er sådan et virkelig lækkert sådan, hoved til sin tripod, så man kan lave sådan nogle rigtig, rigtig smooth shots. Og det er rigtig, rigtig lækkert, hvis man skal begynde at lave hyperlapse, som jeg tænker, jeg snart vil begynde på, fordi at det er rigtig irriterende at bruge sådan et hoved som det her. Det er rigtig, rigtig fint bare til billeder og normale timelapse og sådan noget, men hvis du hele tiden skal justere det, så skal du hele tiden skrue på den her, og så rykke den. Så skru den ind igen, og så gør det. Det skal du måske gøre over 50 gange, og det er pisseirriterende. Så derfor har jeg købt sådan et, der føles sådan en rigtig lækker arm med, og så er det Manfrotto. Den er også rimelig peberet, men nu tænker jeg, nu kan jeg lige så godt bare købe noget ordentligt noget. Jeg har også solgt mit kamera, mit 600D, det ved jeg ikke, om jeg har fortalt jer, men det har jeg også solgt. Jeg fik 2200 for det, det er en rimelig god pris, så det er rigtig, rigtig lækkert, så derfor har jeg købt det. Det kostede omkring 800-900 kroner for det der hoved der, men det er også Manfrotto, så det er også noget af det bedste, du overhovedet kan få. Du kunne også få en, der var lidt bedre, som kostede 1500, men det gad jeg sgu ikke give for det, så synes jeg også, det bliver for overdrevet. Og den anden ting, jeg også har købt, er... Det er en adapter til det her kamera, jeg bruger lige nu. Det er simpelthen en adapter, der gør, så jeg kan bruge
min Canon-objektiver på det her kamera, som vi filmer med lige nu. Så jeg spørger, hvad det er for kamera, jeg bruger lige nu, så er det Sony A6300. Sindssygt lækkert. Men den der adapter, den skulle være rigtig, rigtig god, og det skulle være en af de bedste. Den har kostet 1900, tror jeg, den koster, eller sådan noget. Og det er også rimelig peberet, men det er en god investering, hvis man kan sige det sådan, fordi at i fremtiden vil den være rigtig god, fordi at Sony-objektiver, de er hjernedødt dyre i forhold til Canon. Så derfor tænker jeg, så kan jeg lige så godt bare gå ud og købe Canon-objektiver, og du skulle lige så godt bare købe den adapter, så kan jeg købe en masse Canon-objektiver i stedet for. Fordi jeg er meget større fan af objektiver fra Canon, fordi jeg synes, de er sgu lidt bedre. Den der adapter skulle meget gerne komme i morgen, og så skulle det der video-head, fluid-head, det skulle meget gerne komme på onsdag, så det ser jeg rigtig, rigtig meget frem til, og jeg glæder mig til at få det. Og så skal jeg også skaffe mig en skærm på et eller andet tidspunkt. I teorien kan jeg godt købe nu, men jeg venter lige og se. Det kan være, at jeg lige skal spare lidt flere penge op, men det er en rigtig lækker skærm. Så gør jeg, kan se mig selv, når jeg skal optage. Jeg kommer ikke til at vlogge med den, fordi den er ret stor. Den er 7 tommer, den er måske så stor her eller sådan noget. Det ser man også i går. Men den kommer også til at købe på et eller andet tidspunkt, den skulle være ret lækker. Jeg er faktisk rimelig træt. Jeg har heller ikke fået selv mange timer, så hvis jeg kommer til at sove, så gør jeg det nok på et eller andet tidspunkt, hvis jeg bliver fuldstændig træt. Og så er det her klokken 4, der er bold. Klokken er 11 lige nu. Det er dejligt at stå så tidligt op, så er man masser ud af dagen. Jeg kan også være, at jeg skal få ruttet op herinde, fordi det ligner lort. Men nu har jeg snakket alt for meget. Videre til næste klip. Der har I fået sovet en 3 timer eller sådan. Wow, mit hår, mand. Ej, det er AIDS. Det må jeg sgu lige undskylde, men jeg har lige fået sovet, og nu er jeg fandme. Jeg føler mig lidt mere frisk, men nu føler jeg mærkeligt så træt. Der er bold om cirka halvanden time, og jeg glæder mig. Det bliver lækkert. Og en lille update, jeg kommer desværre faktisk ikke til at lave lasagne, skråstreg lasagne, fordi min mormor har været så sød og givet at lave det, fordi at Så slipper jeg for det, så skal jeg bare æde det. Jeg er faktisk begyndt at se den serie, der hedder Broen, og det er en hjernedød serie. Altså, den er kraftedme, den er så gennemtænkt, så det er så lækkert. Nu har jeg set første sæson, og jeg er i gang med anden, og der er vist tre. De to første sæsoner ligger på Netflix, og jeg ved ikke, hvor den tredje, man skal, ja, det ved jeg ikke, skaffe den på en eller anden måde. Til jer, der gerne vil se den, så skal jeg lige advare jer om, at det er en dansk skråstreg svensk. Det meste af det foregår på svensk, men hvis det er på Netflix, så er der dansk undertekster. Men det skal I bare lige være opmærksom på, men den er så hjernedød. Første sæson, den er bare så genial, så det er. Men den tror jeg, vil lige sidde og se noget af, og så kan det være, at jeg skal rulle op. Fordi nu får jeg ikke lavet mad, så kan jeg lige så godt lave noget andet til vloggen. Så derfor tænker jeg, så kan vi lige rydde op. Jules er endnu en gang, vi ser bold nu. Noget af en overgang for det sidste klip, men jeg glemte sgu lige at filme lidt. Men i Brøndby foran med 1-0 her. Lækkert. Jules er igen scoret sidste kamp. Det er sgu godt krullet ind. Bum. Brøndby på 2-0. Kamil Wilczek scorer. En friløber, som han bare sikkert sætter den. Sådan lækkert. Det er sgu et fint mål egentlig. Det er en vælter meget, han gør, og så alligevel, så sætter han den ind. Og lige ved nærmest at ramme overlæggeren. Lækkert. Så har AC Horsens udlignet, og det er faktisk på en måde godt for mig. Fordi jeg har oddset på en 2-1, så hvis kampen bliver det der, så har jeg vundet 100 eller andet kroner. Så oddset 30 kroner eller sådan noget, så ville det give 7 gange igennem, eller sådan. Jeg kan ikke lige huske det. Ellers er der lidt mere, jeg vil vinde. Det skal ikke ske det der. Det må det sgu ikke, men lad os håbe, at resultatet bare bliver det der. Nej. Så udligner det, er du sindssyg drøen, der kommer. Prøv lige at se det der skud der, mand. Det er jo fra en anden verden, mand. Ja. Brøndby, de har 8 minutter eller sådan noget plus tillægstid til at få rettet op på det her. Lad os håbe, de kan gøre det, men rip mine penge, jeg var da tæt på at vinde. Ej, hvor er det fucking ærgerligt. Den blev 2-2, det er så. Det er ufortjent. Brøndby, de havde jo alt, altså de havde chancerne, men de var åbenbart ikke stærke nok i forsvaret til at kunne holde dem hen. De var nærmest tæt på at tabe hele kampen, mand. Vi har fået 1 point, men det er stadig ikke godt nok, den skulle vi have vundet 2-0, den der. Eller 2-1, så jeg lige havde fået nogle penge, ikke? Men vi skal lige op og kigge, fordi at der er sgu landet, du. Ej, hvor lækkert, mand. Hvor ser det godt ud. Den ser en lille bitte smule brændt ud, men lad os håbe, den ikke smager brændt. Men i hvert fald, nu skal jeg frode den. Og det glæder jeg mig rigtig meget til.
Nå folkens, jeg tror, jeg vil runde vloggen af nu. Jeg ved godt, det laver meget på grund af motorvejen og sådan noget, men dagen er ikke slut endnu, men jeg føler, jeg har optaget nok til den her dag her. Så selvfølgelig, som det gode, vi fortsætter jo i morgen, og det er lidt lang tid, så I skal nok få en masse forskellige indhold. Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for, og det ikke bare bliver det samme og det samme, men det kommer det til nogle dage, fordi det er ret svært at skulle finde noget forskelligt hver eneste dag. Men som sagt, der vil også komme Q&A's, madlavningsvideoer, storytimes og sådan noget. De vil også komme med. Jeg ved ikke, hvornår det kommer til at ske, men lige snart jeg kan noget indhold sådan rigtigt at lave, eller bare vil lave en, så laver jeg en. Og så bliver selve hele vloggen kun om det. Så det bliver en dedikeret video, hvis man kan sige det sådan. Og ja, jeg vil sige tak for at tage med på den første dag. Jeg har næsten lige siddet og redigeret den hele, bare for så har jeg den oppe, så kan jeg lige eksporte den, og så er den allerede klar til i morgen. Og I må selvfølgelig gerne like og kommentere og subscribe, hvad I nu har lyst til. Og så ses vi igen i morgen. Hej hej.